Optimering, det handler jo om maksimum og minimum. Det handler om at få mest muligt bytte ud af mindst muligt arbejde, for eksempel færrest ressourcer. Her har vi for eksempel et eksempel, hvor et firma, som sælger telefoner, har et maksimumpunkt, hvor at de sælger flest telefoner ud af mindst muligt bytte. Hvis vi nu tager et eksempel. Her har vi et problem. Her har vi Karl, kan I se, står ved sit hus, og han vil meget gerne have en hønsegård. Han har kun 20 meter hegn, og indhegningen det skal være form som et rektangel. Så for at få størst muligt ud af sit bytte her, så har han nogle forskellige muligheder. Han har for eksempel 2 situationer, som også er vist i bogen, hvor at de 2 sider herude, de er på 3 meter hver side, og den længste side den er på 14 meter, hvor arealet så bliver på 42 kvadratmeter. Det er en ene måde at gøre det på. En anden måde, det er, at de 2 sider de skal være 6 meter, og den anden skal være 8 meter. Og her får han så arealet 48 kvadratmeter. Det var så et ene eksempel på at finde ud af, hvordan han skulle kunne finde ud af at få et bedst muligt udbytte af sine 20 meters hegn. Så hvis vi går over til et andet eksempel i bogen, hvor han har sat det ind i et regneark, hvor han har kommet med nogle forskellige slags sidelængder i bogen i kolonne A og B, hvor at B er den længste side, og A det er de 2 sider på hver sin side. Over i kolonne C, der kan man så se de forskellige arealer, det så vil give, og så hvad det mest mulige udbytte vil komme ud af. En anden måde, at man kan gøre det her på, det er altså ved differentialregning. Ja, og nu vil vi gerne vise, hvordan man løser det her problem med bondegården ved hjælp af differentialregning. I differentialregning skal vi have en funktion, som vi kan differentiere. Det er f af x. Vi ved endnu ikke, hvad f af x i den her er, så det skal vi finde ud af. Det er areal, vi arbejder med, og derfor så tager vi udgangspunkt i arealformen, som hedder A er lig med h gange L. Højde gange længde på et rektangel. I vores rektangel, som vi så før, der havde vi 2 h'er og 1 L. Hvis nu vi kalder vores h og x, så hedder vores formel x gange L. L kan vi også skrive som et x. Det gør vi ved at sige 20 minus 2x. Fordi vi havde 20 meter snor, og L-linjen selvfølgelig er lige med... Og vores længde selvfølgelig er lige med de 20 meter snor minus højden på vores rektangel. Minus 2x. Sådan der. X gange 20 minus 2x. Det kan vi så skrive om. Nu har vi altså en funktion, der viser, hvor stor arealet er afhængig af sidelængderne. Den funktion kan vi sætte ind i en graf. Det har bogen allerede gjort for os, så vi har ikke lyst til at tegne den. Det er den graf, der er her. Så man kan se på grafen, så er der et sted, hvor det er optimalt at gøre. Det er toppen af grafen, hvor at tangentens ligning lige præcis er 0. Heldigvis så ved vi, hvordan man regner det ud. Det gør man nemlig ved først at finde differentialkvotienten af vores funktion. minus 4x. Ja. Og nu vil vi så gerne finde ud af, hvornår tangentens, eller hældningens tangentens ligning det er lige med 0. Derfor sætter vi 20 minus 4x lige med 0.
Via simpel førstegrads ligningsbehandling kommer vi frem til, at x er lig med 5. Det sted, hvor tangentens ligningshældning er lig med 0, det er altså, når x er lig med 5. Det vil sige, det optimale sted, eller det optimale x-længde på vores hønsegård, det er lig med, at højden er 5. Det betyder, som vi kan se heroppe, hvis vi sætter 5 ind på x's plads, så er højden 5, og L er lig med 10, fordi vi jo sagde, at L var lig med 20 minus 2x. Vi har et andet problem her omkring optimering, hvor vi har en åben kasseformet beholder, som skal have en kvadratisk bund og rumme mindst 4 kubikdecimeter. Vi skal altså finde ud af, hvordan bruger man mindst materiale til at få denne her kasse lavet. Det vi så gør, det er, at vi kalder siderne, bundens sider x og x, det er altså det samme, da den er kvadratisk, og højden for h. Da vi ved, at rumfanget det skal være 4 kubikdecimeter, jamen så ved vi, at vores h, altså vores højde, skal være 4 delt med x i anden. For at lave den her æske, så består den af 5 forskellige dele. Den ene del, det er bunden. Bunden er lige med x i anden. Derudover så er der 4 ens dele. De hedder 4 x gange h. Lige før der lærte vi, hvordan vi også kunne omskrive h, så derfor sætter vi nu 4 dele med x i anden ind på h's plads. Samlet set bliver det lig med x i anden plus 16 delt med x. Det kan vi sætte f af x foran, og så har vi en funktion. Af denne funktion vil vi nu gerne tage differentialkvotienten. F mærke af x er lig med 2x minus 16 delt med x i anden. Nu har vi så vores funktion, som der er f af x lige med x i anden plus 16 delt med x. Og den differentierer vi så, og det vil sige, at f mærke x bliver 2x minus 16 delt med x i anden. For at finde det lokale minimum og finde ud af, hvornår vi bruger mest materiale, skal vi finde ud af, hvornår f af x er lige med 0. Så det vil sige, at f mærke x skal være lige med 0 i den her funktion. Og det finder vi ud af, at det er, når x er lige med 2. Og det kan man også se på grafen herovre, at når x er 2, så er grafen i sit lokale minimum, og så vil tangent være vandret og have en hældning på 0. Når vi så kender x, det er vores sidelængder, så vil vi også finde h, og den kan vi finde ved h lige med 4 delt med x i anden. Og når vi kender x i anden, eller vi kender x, det er 2, og x i anden det giver så 4, og derfor så h 1. Så nu kender vi siderne. X var 2, og h var 1, og så får vi så 4 kubikdecimeter.